Her har vi Vips. Hun er 6 år gammel. Hun har gået for fuld skrald hele jagtsæsonen. Og nu når jagtsæsonen den er ved at gå på held, så er det ved at være på tide at få lidt styr på de lige linjer igen. Det kan man blandt andet gøre med det, som vi kalder for vindustræning.